Her hos AV Design vil vi gerne ønske alle et godt og lykkebringende 2014. Det bliver et spændende år i et marked under konstant forandring. Video er bare en stærk måde at kommunikere på. Vi oplever allerede nu stor interesse for det, der kaldes content marketing. Relevant indhold, som skaber interesse, loyalitet og salg. Vi har startet året med at forny store dele af vores tekniske udstyr til produktion af reklamefilm, virksomhedspræsentationer, live-tv og streaming til hjemmesider og sociale medier. Det er vigtigt for os altid at være up-to-date, så arbejdsgangen bliver så effektiv og økonomisk fornuftig som overhovedet muligt. Så er der også plads til at være kreativ til fordel for vores kunder. Vi håber, at 2014 vil bringe rigtig mange stunder for os alle med god grund til at lade champagnepropperne springe.